Hvad var? Det er også derfor, at jeg går til sådan til at på en rigtig dag. Er meget muskuløs. Kender hun? Jeg kender hende ikke. Jeg har været Så. jeg har til rådheste, jeg har til rådheste, jeg har til brandheste. Så har jeg en sådan en speciel skilning, der er jeg kan godt købe en. De er nemlig lidt kraftigere, der er afsat for hver hånd. De er nemlig rigtig gode i brugt, som jeg også godt til mit første stævne. Det bliver jeg bare nødt til at have. Ja, og jeg vil hellere købe en. Jeg har set de fedeste, der ser. Det er så brugt til, men også. Man kan ikke købe noget, der gør det. Man kan godt fortælle. Og det var egentlig, jeg var med i går, det der passer. Det var jo Okay. Nej, det er godt. Hvad skal man så lige købe i dag? Må jeg købe en sten? Jeg ved selv, at der er længe om en dag. Jeg har betalt mig den. Og det var det, jeg også fortælle, det er sådan lidt lysere, sådan lidt mere beige. Det passer ikke nok godt til underlaget, der er sådan beige. Jeg må bare have det, jeg har ikke sagt noget. Så er man tilbage. På bagranden, ligesom det skal være, lidt til højre. Det havde vi jo til at rene ben. Ja. Skal vi sætte mig mig, der spørger? Så er Bjarne kan drukke med flag på og sådan. Men man kan sige det altså tidligt, så man kan rundt tidligt søndag morgen, ikke? Man kan jo sidde og snakke lidt. Nu kommer den ikke mere ud i dag, du. Nu har den fået sko på, og så er det også godt lige. Så ringer jeg til mig og siger, kom i dag. Har du lige holdt det? Ja, jeg sagde til ham, at du ville køre den vej ud. Jeg ved godt, at centervagten ikke vil have det, men sådan det kom trækkende med en masse på. Ja. Nyt. Ja. Den ville selvfølgelig ikke komme der. Man kan sige forskel, det er det vigtigste. Det er egentlig der nu. Jeg sige til det, siger 4, 5. tager du ham så som den sidste? Eller? Ja. Det er meget skæmt. Nå, det er fordi, så når han måske at sprøjte rundt. Derfor skal han få. Jeg var ude og samle penge med vores folk i går. Jeg sad også fast. Der lå. Man kan ikke have sommer. 6 fiber, der ligger flere. Jeg kunne bare ikke have flere med. Jeg er så fed, at jeg var fast. Jeg måtte også spule mine støvler bagefter. Jeg står bare lige der på. Jeg står 2 meter fra det. Og i dag, der stod den altså helt nede i den anden ende og snakkede med den guldfarve. Han kommer op til mig, når han hører, jeg kommer. Ja. 2 meter fra mig står. Godt. Kom. Kom. Og jeg kigger. Fortæl dig, den røde valak, jeg kørte hjem i mandags, ikke også? Den har også... Ja, den vokser. Og på vare. Den vokser simpelthen så meget dyrere, end den tager i sig. Det prøver. Nå, den har stået en del, den fik nu stået hernede. Den stod hjemme.